Hvad så alle sammen, og velkommen til den her nye video på den her kanal. I dag så står vi simpelthen her inde på mit værelse her, fordi at vi skal nemlig lave mit nye setup, som I nok har set på titlen. Og her der har vi så mit setup. Det er pissehamrende grimt. I kan lige se det her. Se, her der har vi så mit rimelig dårlige tastatur her. Til 100 kroner har vi mit hus til 100 kroner, så har vi faktisk det eneste der er godt her, det er faktisk min mikrofon faktisk. Og så har vi bare en computer, som der bare er ødelagt, altså. Og så, den er faktisk også god. Så i dag, så skal vi faktisk lave om på mit setup. Og derfor, jeg har lige haft fødselsdag, og så har jeg fået nogle gode gaver, men den sidder lidt dårligt, den her, der er tripod her, så den der. Så har jeg fået nogle gode gaver, og det vil jeg gerne lige vise. Det første, som vi købte faktisk i vores tema-video, det tror jeg nok, I har set, hvis I har set tema-videoen. Og det er der 30 meters LED-lys. Og der kommer simpelthen 2 afsnit, så alt det her lys og sådan noget, det kommer op i det næste video. Altså part 2 af den her serie her. Det samme med det her. Og men næste video, det kommer ikke til at være part 2 af det her. Det kommer part 2 af lave min drømmehjelm. Så det skal jeg også glæde til. Og så har vi også det her LED-lys her. Den er rigtig fedt. Det ser simpelthen sådan her ud. Det skal vi hænge op et eller andet sted. Og så har jeg en masse andre LED-lys og sådan noget. Og der er også noget LED-lys, der skal væk sammen her på bord. Men vi starter her med vores kasse her, hvor vi har så købt. Her der har vi så alle vores her der har vi så købt mus og alle mulige ting. Altså. Her. Så vi starter med en Nordic Gaming mus her. En væbemus. Rigtig nice, synes jeg. Rigtig god og fræk farve, som I kan se. Det var altså kun 60 gram, så det er altså rigtig fedt. En rigtig fed mus, synes jeg. En af de fedeste mus, der nok er der. Altså ifølge mig. Ikke ifølge jer. Det eneste, der er bare så lidt nede på den, altså det er, at den ikke er trådløs, men det er da okay. Og så lad os åbne den her frække. Ej, lad os lige tage unbox-kniven frem, fordi den som ødelagde vores mus med det sidste video. Det er blandt vores unbox. Mus. Nej, ikke mus. Kniv. Okay, så der kommer sådan en her plastikting her. Så skal du bare åbne op her. Og så får man allerede ledningen her. Den er dejlig lang. Og det er faktisk noget, jeg godt kan lide. Og så er der sådan noget her USB noget. Det, se, der er sådan noget her beskyttelse, så du kan tage den her ind. Så du beskytter vores USB-stykke. Og så har vi musen her, hvordan åbner man det her. Nå, sådan her. Sådan der. Og så tager du bare musen op. Ja. En rigtig god video indtil videre. Ej, hvor føles den der mus rigtig godt. Noget godt grip der på her. Så er det bare RGB hele vejen her, og så noget RGB her, og så noget RGB her, tror jeg. Og så er der bare god klik i. Og hvis I vil vide, hvor jeg har købt alle de her ting fra, det er så fra geek.dk. Ikke reklame eller noget. Ikke noget reklame, men jeg er bare anbefalet at købe jeres gear derfra, fordi det er rigtig godt. Og så har I et USB-hop her. Og de normale USB-hop, de er pissegrimme hele tiden. Altså, og bare har en enkelt farve og ikke har så mange hop. Den har den her 7 hop og er rigtig fed, synes jeg. Den ser simpelthen sådan her ud. Det gør bare sådan, at den ser bare flot ud. Og jeg er simpelthen ikke kommet til at mit kamera, det er ikke opladet i dag, så vi tager simpelthen med telefonskud. Men hvor har vi lagt kniven? Hvor har vi egentlig lagt den her? Der var den. Sådan der, så lad os åbne den. Sådan der. Ej, det er noget det her. Hvor er de, hvis jeg ødelægger den? Nej. Kassen, den er også dejlig stor, jeg elsker. Eller kasse, de store. Sådan der. Og så åbner vi bare op her. Sådan der. Og så har vi vores USB-hop. Jeg synes faktisk, det er rigtig flot. Den er faktisk okay let. Jeg troede faktisk, den ville være tungere. Men så ser den simpelthen sådan ud. Den kommer til at stå sådan her. Men, og så kan du bare trykke på alle de her knapper her, så der gør et eller andet. Og så har vi alle hoppene her. Ja, det skulle da egentlig ret fedt. Og så har vi
de her plastik ting. Det ser I bagefter, når vi skal i gang med at lave setup. Vi vil kunne lige unboxing det her. Og så har vi det vigtigste, det er selvfølgelig til sidst. Så har vi vores musemåtte. Ja, og I ved hvorfor jeg skal have en ny musemåtte. Den er simpelthen ødelagt. I ved hvorfor. Der vil jeg musemåtten. Shit. Ja, så derfor skulle vi have en ny musemåtte. I så det lige der. Så. Kniv frem igen. Jeg hader kniv. Men det skal jeg sgu. Jeg kan ikke finde ud af at åbne på andre måder. Og jeg kan ikke finde ud af at åbne det her. Jeg har synes åbnet. Jeg har synes ødelagt den her. Ej. Overvej lige hvis jeg skar min af. Det kunne gå rigtig ondt. Ej, man kan ikke åbne det her. Altså, hvad sker der? Altså, hvad? Er jeg bare slap, eller hvad? Sådan der. Så er den skruet åbnet også. Og jeg synes, den er rigtig fed, den her. Den er ikke lige helt lang, men det kommer til at dække for det hele, tror jeg. Den er faktisk rigtig flot. Så den er jeg glad for. Så har jeg fået sådan et her kort her. Rigtig nice. Og så det sidste, som også er det vigtigste for et setup at have, synes jeg, det er at have et godt keyboard. Og det her, det er sygt tungt, det her keyboard, synes. Det er simpelthen et Dark Project keyboard 1. Og jeg synes simpelthen, det er så tungt, det her keyboard. Men lad os prøve at unboxe. Så det første, det er simpelthen bare gøre sådan der, og så er der en til kassen. Det der er bare sådan noget beskyttelsesmad. Ej, nu så jeg er bange for at tabe det her. Og jeg synes faktisk, det er et rigtig flot kasse her. Lad os få den op. Ej. Sådan der. Og ja, så har vi vores keyboard her. Og du får også switches med. Altså ekstra. Når det er fedt, det er keyboard. Så overvej det lige, mand. Jeg synes, overvej det krigen ud. Den er sådan rigtig dejlig. Ej, det er rigtig fedt. Og så switchesene. Det er blå switches. Det her keyboard, jeg har lige nu, det er det er red switches. Og det er det skulle bare være bedre, det her. Det kommer til at give rigtig godt til. Og der synes så tungt. Altså. Så nu tager vi lige mit gamle keyboard her. Altså det er sygt. Det er bare sygt let. Og det er sådan. Og man hører lige forskellen. Og så hører vi det her. Og så hører det her. Det er godt nok høre en forskel. Men det er det også. Skal vi se hvad der følger med i det her? Yes sirs. Så du får simpelthen sådan et her kort med her. Rigtig nice. Ui, og så får du noget rigtig nice med. Så får du sådan noget her med. Sådan noget ting her til at vaske med. Jeg ved ikke helt hvad det er. What? Okay. Nu skal jeg sgu lige tage ud. Det her det hele ødelægger. Okay, du har simpelthen fået gratis switches med os. Det skulle det egentlig ret luksus. Så får sådan en her til at tage dine switches af, tror jeg. Jeg ved ikke lige. Prøv lige at teste på min gang. Jo, det er sgu da til at tage switches af. Det er jo altså ret fedt. Også 10 ud af 10. Men jeg troede faktisk ikke, at der ville være switches med. Nej, ikke switches, jeg mener keycaps. Altså, jeg troede faktisk ikke engang, at ville komme med. Men det gjorde det så det. Og der er simpelthen ikke mere i kassen. Nej, det er der ikke. Nu skal vi så gå til det. Jeg tror, det er det vigtigste ved mit setup, tror jeg. Jeg pakker lige alt det her sammen her. Som vi har her. Ja. Keyboardet, det synes jeg er vildt nice. Altså, det er virkelig 10 ud af 10 keyboard. Ja, det kommer jeg til at bruge det her. Eller, jeg kommer til at bruge alle de her ting her. Altså, jeg taler om. Så vi lægger lige en ting herover. Sådan der.
Og vi skal simpelthen også få ryddet op på værelset, fordi det her værelse, det er sygt vildt, altså ødelagt og sådan noget. Og jeg har også vildt meget kabelproblemer, så vi skal også få styr på det her kabel. Og det vigtigste vi har, det er simpelthen vores skærm. Skærmen, det er det vigtigste. Og jeg har simpelthen købt den skærm, der er nemmest at samle, ifølge mig. Altså, den er vildt nem at samle, fordi jeg har set det på videoer. Den ser sygt nem ud at samle. Så. Ej, den er vildt tom. Ej, nu er jeg bange for, at jeg skal snitte det. Vi rykker lige computeren til siden, og så den der. Så er vi kassen her, og så skal vi bare få åbnet den. Hvor har I vores kniv igen? Har vi det altså. Vores kniv i. Kom nu altså. Der var det samme sted hele tiden, men jeg glemmer det bare. Nu skal vi åbne den sådan her, så jeg kan. Skal vi også åbne den sådan, så jeg ikke ødelægger den. Sådan der. Jeg tror, jeg kan se noget af vores monitor her. Altså, kun 24 tommer. Det er da fint nok. Ej, det er det mest ubehagelige i hele verden, altså. Så har vi selve skærmen her. Selve skærmen her, og vi har pakket en lille af det her. Ej, den er bare fed. Ej, den er skærm. Det ligner, at den er større end 24 tommer, men det er det 24 tommer, men den er godt nok stor. Og så er det Samsung Odyssey G3. Jeg ved godt, der er G9 ude nu. Men skærmen var billig, og den så god ud, så jeg kan. Ej, det er godt nok ubehageligt det her. Så er vi resten af delene her i. Vi har armen her, som vi lige skal åbne op der. Jeg har også hørt, den skulle være vildt nem at sætte op på armen. Ej, jeg skal vildt passe på skærmen, at jeg kommer til at kende noget op på skærmen. Sådan der. Så jeg skal lige få armen ud der. Sådan der. Så har vi armen. Den er da egentlig ret fed. Hvordan wigger man det her? Det er egentlig ret svært wigger det her. Og men ret nice. Og så har vi. Jeg har researchet lidt, hvordan man gør det her. Så har vi den her, som der også lige skal åbne op. Det her, det er så selve holderen til armen, så vi kan holde vores. Ja. Jeg jabber det ud af, mand. Jeg ved det godt. Jeg jabber det ud af. Sådan der. Så har vi resten af armen her. Og den skal man bare sætte på. Lige et eller andet. Jeg ved ikke lige hvad. Det er egentlig ret nemt at sætte op. Nu sætter den bare ind. Ja, og så skruer du bare. Jo, så skruer man den bare fast. Okay, man skal lige bruge en skruetrækker til det her, tror jeg. Eller er det ikke? Jeg så det på videoen, men der var sgu da noget, der følger med, altså. Hvad er det, jeg får noget? Den der video, den tager meget længere tid, men lige skal jeg tro. Ja, okay, vi skruer den bedre fast på senere. Den er okay skruet på nu. Så har vi den. Den er rigtig flot. Den kan stå op, det er det bedste. Jeg er rigtig god med at boble nu. Skal jeg åbne den her, så hvor der er sådan en her. En halvmåne her. Bum.
så er den her halvmåne her, som du bare skal sætte på sådan her. Det er sådan noget rigtig mærkeligt plastik noget. Og det skal du bare sætte på skærmen, og det viser jeg ikke lige, fordi jeg vil ikke sætte skærmen op og ødelægge den helt vildt. Og så gjorde man det bare sådan her, tror jeg. Nej, nu er jeg virkelig bange for at ødelægge noget. Nej. Jeg tror bare, det kan det. Hvordan tager man det her af? Lol. Det er jo sådan her. Og så. Ej, jeg ved ikke lige, hvad jeg laver. Jo, jeg tror faktisk først, du skal tage den her på. Og så tage den på sådan her, eller hvad? Sådan der. Nej. Sådan der. Og så hvad er det nu, man skal? Har jeg glemt at sætte noget på igen, eller? Ej, jeg faldt der ikke en skid af det her. Hvad er det, man skal, synes? Nå, ej, mand. Så er bare den her, så skal den her bare af igen. Ej, hvor er jeg dum, altså. Så skal den her på, eller hvad? Jo. Skal først. Ej, jeg er så god til det her. Sådan der. Så har vi sat armen på skærmen. Det skulle man så åbenbart først gøre. Jeg tror også snart, jeg knækker noget. Ryster helt vildt. Sådan der. Så fik vi sat den på. Så tager vi lige skærmen. Nej, ikke skærmen ned, men kassen ned. Sådan der. Og så sætter vi den lige på vores skrivebord her, så der kan ske noget lidt mere. Ej, den er sgu kæmpe, den her. Den fylder sgu helt skrivebord, mand. Okay, du kan godt sætte den ned og sådan noget. Ej. Jeg tror faktisk, jeg skal have sådan en her holder her, fordi den fylder sgu helt mit skrivebord, altså. Det er crazy. Og men altså, så ses vi bare, når jeg sætter hele setupet op. Så ses. Okay, jeg tror faktisk, vi blev færdige med part 1 i dag. Altså. Men I skal først lige se noget, fordi jeg har faktisk også købt en ny gamingstol, som I kan se her. En lyserød gamingstol, fordi den her gamingstol, jeg har lige nu, den er altså 5 år gammel. Og den er altså her. Men er I klar til at se resultatet? Det tror jeg, hvis lige er... Ui, der så jeg lige noget. Vi skal lige have helt slukket. Næsten. Ja, næsten. Så ses når vi viser det hele. Så for satan, nu synes jeg bare, at jeg skal få spillet noget GTA. Så tusind tak fordi I så med på den her video. Husk at like og subscribe, og vi ses i næste video. Toodaloo!